Så blev det tid til tredje dagen på vores krydstogt her i Middelhavet, og vi tog et smut forbi Monaco. Monaco er verdens næstmindste land og berømt for sin luksus-eksklusive hoteller, lystbåde og casinoer. Fyrstedømmet har både en selvstændighed som Monte Carlo, Fyrstepaladset og den berømte Formel 1-bane i snor igennem hele byen. Men vi er landet egentlig til ved byen Villefranche-sur-Mer, som er en charmerende kystby med franske rivietter mellem Nice og Monaco, og byen er kendt for sin farverige gamle bydel, smalle brostensgader og hyggelige havn. Men se med her, hvordan de to byer så ud. Godmorgen og velkommen til Nice, Villefranche og helt over bagved Monaco. Velkommen til Monaco. Så kan vi se, at vi kommer til Monaco. Nej. Det er for sindssygt. Velkommen til Monaco. Hold nu kæft. Et sted, mand. Nej, hvor er det vildt. Nej. Det er jo grænte det her. Og de er i gang med at bygge noget mere der. De er i gang med kæmpe bygning. Det er bare en udsigt, der siger spar 12 i hvert fald. Det er sådan ligesom en drøm, der går i opfyldelse. Jeg har kørt bilspil utallige mange gange, hvor jeg har kørt her ved Monte Carlo. Og rundt, op og igennem byen. Og nu går man her selv. Det er et sindssyg oplevelse det her. Her er vi altså på Monte Carlo-banen. Det er her, hvor de kører Formel 1, da de kommer ud af tunnelen, som er herom. Den er herinde bag ved de mennesker her. Og så kører man her og ender hernede. Hold da op. Så er vi her. Lige ved skibene op fra toppen her ved jagten. Det er jo en sindssyg udsigt, der her. Sindssygt. Prøv at tænke at bo i nogle af dem der. Og så have den udsigt udover her. Og når selvfølgelig ham der også kommer forbi, så bliver den jo endnu vildere altså. Her er simpelthen banen, hvor de kører under, når de kører Formel 1. Herunder, og så herhen. Hvis man har set det i Formel 1, så kan man, ved man 100% hvad det er, jeg snakker om. Det er vildt nok, og bag ved mig herovre, der er der indgang til Monte Carlo. Lige herude på den modsatte side, der har vi vandet. Lige midt i det hele. Der er det simpelthen lige smækket den her undergangsbro her. Ude på den anden side af tunnelen. Prøv lige at se her. Men altså, det er jo for sindssygt det her. Og så heroppe. Men det er jo sindssygt det her sted. Prøv at se nogle bygninger ud til vandet. De må sætte ned med koste nogle knaster. Hold da op. Det er seriøst en drengedrøm det her, der er gået i opfyldelse. For satan! Der er fede biler overalt. Altså, det er jo fandme hver eneste gadehjørne, der er lækre biler, der kører overalt. Det er den største oplevelse i mange år, det her. Det er jo fuldstændig sindssygt. Ja, det er apropos sindssygt. Det er jo også her, de kører rundt, når de kører Formel 1 der heroppe, så kommer de jo rundt her. Det er vanvittigt at se det her. Hvis I er i tvivl om jeg taler sandt, så har I svaret her. Der har vi simpelthen den. Så kører de ned her rundt i det sving og kommer heroppe fra, som vi skal op til nu. Et meget ikonisk sving på den bane her. Her har vi Fairmont Monte Carlo. Og det ikoniske sving, det er jo fuldstændig sindssygt. Det her spot her, det er en af de vildeste i hele Monaco, i hele Frankrig. Prøv at se nogle biler, der holder hernede. Det er fuldstændig vanvittigt. Bentley, Ferrari, men det er Porsche, det er det hele, der holder hernede. Og den er udsigt ud over os. Hold nu op, mand. Så sidder vi lige og får en bette øl her. Hvad den koster, det snakker vi ikke så højt om. Men det kan vi til gengæld snakke højt om. Den her vanvittige udsigt, den er jo for sindssyg. Her har vi en Ferrari, går vi lige herover. Så har vi en Bentley. Hold deroppe nogle biler. Prøv lige at se den her bygning her. Det er jo en sindssyg bygning. Der er Versace, jeg ved ikke om det er det man udtaler, Salon chez Provence, privat, simpelthen frisør der er også, og Humboldt, hold da op. Sådan ser det ud indvendigt. Det er jo sindssygt sted det her, mand. Fandme lækker lige komme herind og få lidt kulde. Det er kogende varmt udenfor. Jeg tror ikke folk de kan fatte, hvor varmt det rent faktisk er. Prøv lige at se, mand. Det er altså herhenne og... men det er jo fuldstændig vanvittigt smukt det her, mand. Det kan noget det her Monaco. Hold op, de har mange penge. Her har vi bygningen omme fra den modsatte side. Saler Gardner Opera til Monte Carlo er inde på den anden side derinde. Det er der, hvor
De spiller om alle pengene, som vi så før. Det er jo for sindssygt det her. Nok på en af de absolut bedste udsigter, der er i hele Monaco. Prøv lige at se her med baggrunden af Monaco her og bagved. Det er fuldstændig sindssygt spot her. Man har begge dele. Både med bjergene og byen og vandet herude og også de andre byer og bjerge der. Det er jo fuldstændig sindssygt spot det her. Nej, hvor er det vanvittigt. Hold da op. Og så med alle de jagte, der bare ligger herinde, de koster knaster. Og så har man jo sikkert også en fantastisk smuk lejlighed eller bolig, der er længere oppe i byen. Det var det for Monaco. Nu er det tilbage igen på skibet. Det her, det var godt nok også en mega fed dag. Tilbage på skibet, mine damer og herrer. Så sejler vi lige om lidt igen. Og det var fandme en god dag, det her. Det er den franske nationaldag. Og fejrer de det med at fyre gode dag i Frankrigs farver. Rød, hvid og blå. Allez bleu. Merci beaucoup. Og det kommer ind fra Nice. Så sejler vi videre. Adieu, Villa France Sommer. Og herovre, der har vi Monaco. Fandme lækkert det her, mand. Så skal vi se VM-fodbold. Nu må jeg lade være med at filme skærmen på grund af rettigheder, men det bliver altså den første VM-semifinale mellem Spanien og Frankrig. Hvilken kamp, specielt når vi lige har været i Frankrig i dag, plus det har været fransk nationaldag også, så det er vildt nok. Og så er der straffespark til Spanien. Der var selvfølgelig ikke filmskærmen med copyright UEFA-rettigheder, så nu må vi lige se, hvordan det går. Det kan vi jo høre på reaktionen lige om et øjeblik.
siger vi tak for i dag, og så... Og så tror jeg, vi går i seng. Ja, vi er fandme trætte. Vi er trætte. Vi skal op til en meget spændende dag i morgen. Ja, vi skal så. Så sov godt, og tak for den her gang. Og vi ses i morgen. Det var alt for andet afsnit her af vores tur til Frankrig. Det er sådan set tredje dag, men det var sådan set anden dag. Hvis I kunne lide den, så giv den en kæmpe stor like, subscribe hernede, og så kan I glæde jer til, at der kommer endnu et spændende afsnit ud. Og en lille teaser for det kan jeg sige, at det er altså ikke i Frankrig den her gang, det er i et andet land. Så kan I jo måske begynde at gætte ned i kommentarfeltet, hvad det næste land er. Tusind tak fordi I så med, og så ses vi, når I kommer ud. Hej.